Rasmus Samuel i sidste uge nummer 1 i denne uge nummer 2. Og det er en tidligere etter, der om lidt kan præsentere. Generober førstepladsen, det er den unge amerikaner Julian Michaels med debutsinglen Issues. Men inden jeg spiller den, vil jeg sige tusind tak. Missionen er fuldført. Jeg har de største sange på Radio ABC, og jeg er klar til at fejre weekend nu. Men bliv hængende på ABC lige om et, er Morten Bach klar med en masse partner at megamixes, hvem han har med på sit lørdagshold efter kl. 18. Ellers, efter kl. 18 er ABC Top 50 opdateret på vores hjemmeside, og selvfølgelig via Spotify, men det er der ABC den officielle Top 50 liste, når den bliver opdateret. Ellers er jeg tilbage igen næste lørdag fra kl. 14 med ABC Top 50. God weekend, og måske endda have en dejlig påskeferie. Hej hej. Denne uge, Nummer 1.